jeg er kommet højt op her, så jeg kan se alle jer. Og jeg føler mig mindre inde bag trammer. I måske også føler det på samme måde. Det er herligt at se så mange, der ville være med her i dag, hvor at vi tager hul på at få revet det ned af det gamle Pharmakosmos herinde bag ved mig, som skal rives ned. Det skal ikke det hele, for vi vil prøve at bevare noget af det charmerende bybillede, som Pharmakosmos og det tidligere mejeri jo har været med til at skabe her i Viby igennem så mange årtier. Men vi skal have revet det ned, og hvorfor så det? Fordi nogle gange, så er man nødt til at rive noget ned, for at kunne få en helt ny start. Det er vigtigt for mig, at det her projekt her i centrum af Viby netop både bevarer noget, men også river noget ned. Vi står på skuldrene af den historie og det fællesskab, som har kendetegnet Viby igennem århundreder. Men det er også en ny start. Det er også en markering af, at Viby skal have nyt liv. Viby skal have en energiindsprøjtning. Viby skal vise alle sine gode sider endnu mere frem. Og hvorfor så det? Jo, fordi at vi fra Roskilde Kommune, fra byrådets side, har en mission om, at Viby bliver det næste helt store byudviklingsområde i Roskilde Kommune. I har alle de kvaliteter, som børnefamilier, men også bare unge og gamle efterspørger. Et tæt fællesskab, en skøn natur, nogle gode, solide institutioner og nogle erhvervsdrivende, som kan og vil skabe den vækst, vi som samfund har brug for. Vores start, det bliver her i centrum, fordi at som i alle byer, så er der jo stærke pulser ud til alle forskellige dele af lokalsamfundet, men det er her i centrum, at vi mødes. Det er her, vi mødes for at handle, det er her, vi mødes til høstfest, det er her, vi mødes på vej til skole eller til arbejde, til stationen for at komme videre. Det er her i centrum, at vi starter i dag. Om få måneder, der vil vi kunne se endnu flere aktiviteter, der jo allerede er begyndt at sprulle frem inde på Pharmakosmos-området, og vi vil prøve fra kommunens side at give mulighed for, at så mange som muligt får lov til at prøve det her areal af. Hvad er det for nogle aktiviteter, det giver mening at have herinde? Således, at vi har nogle rigtig gode erfaringer, samtidig når vi skal til at udforme den endelige form for centrum her i Viby. Så med de ord tror jeg, at jeg vil prøve at begive mig ned igen, få nogle instrukser til den her meget store maskine, og så vil jeg råde jer til at holde lidt sikkerhedsafstand, for jeg har aldrig prøvet sådan en før, så I er advaret. Men inden da vil jeg i virkeligheden håbe, om ikke vi kunne råbe et hurra for Vibys nye start. Er I med på det? Ja! Er børnene med på det? Ja! Ej, det tænkte jeg nok. Så tager vi et Roskilde Kommune-hurra. Det er tre almindelige og tre hurtige. Vibys nye start. Held og lykke med det. Hurra! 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 Mange tak. Jeg hopper lige. Thank you.
Hvorfor tog du den ikke bare hele vejen ned? Det var fordi, jeg tænkte, jeg blev lidt bange for, hvor præcis, hvordan vi skulle, hvis jeg tog mere om nu. Okay. Nu vil jeg lade ham, der har forstand på det på i dag. Ja. Han hjalp mig lige lidt. Godt se, jeg var lige sådan lidt med, hvilken vej. Ja. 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 Men det er slet ikke lige så let som i computerspil, man kan gøre sig ret meget umage. Ja. Så altså, det gav lige noget beravn, at det fandt ud, gjorde det? Jo. Er du på min hjælp? Ja, ja. Hej. Hvad er du? Så er første spadestik taget til den nye udvikling i Vibe. Ja. Hvad er så planen nu? Jamen planen er nu, at nu skal alt det, der er farligt, det skal rives ned. Og alt det, vi kan bevare, det skal så bevares og restaureres, sådan, så det kan stå her til minde om den fantastiske facade, det også har været ud til brudebyen her i Viby. Bagefter så skal vi lade en masse midlertidige aktiviteter komme i gang herinde, så vi får nogle erfaringer med, hvad er det for nogle aktiviteter, det er godt at have her. Og det skal vi bruge i den arkitektkonkurrence, der skal være for det nye byggeri her. Det vil sige, at altså, nu skal der laves en arkitektkonkurrence på projektet? Ja. Ja. Vi har slet ikke nogen idéer på forhånd. Jo, jeg synes jo, at det vil være et oplagt sted at have en blanding af boliger, detailhandel, altså butikker, og så kulturaktiviteter. Ja. Jeg kan heller ikke lade være med at spørge, hvad nu siger du, at I vil bevare den gamle del? Ja. Har I gjort jer nogle tanker om, hvad den så skal bruges til, sådan, hvordan den skal indgå? Ikke konkret, fordi der er det jo, vi skal have borgerne her i Viby på banen, men hvad kunne de tænke sig at fylde ind i de her lokaler, og hvor er det bedst at have de forskellige ting henne? Hvor vil det være godt at have butikker? Hvor vil det være godt at have kulturaktiviteter? Men det hele, det er spil. Ja. Jeg kan heller ikke lade være at spørge, nu har vi jo efteråret talt om Zebrafly-projektet. Ja. Hvordan er det gået? Er der nogle af de ting, der ligesom kan ja. Møntes ud i det her? I høj grad. Zebrafly-projektet handler om at få borgerne i Viby samlet, om at få defineret, få snakket om, få sat ord på, hvad er det, der er det helt specielt gode ved Viby. Og mange af de tanker, der er kommet derfra, dem kan vi jo bruge i udviklingen her af Pharmacosmos-arealet. I øvrigt taler I om udvikling. Nu taler vi jo her om by midten. Har I nogle planer for arealet udenomkring? Det er klart, at alt, hvad der sker her i bymidten, det skal jo hænge sammen med, hvad der ellers sker i Viby. Det er centrum for hele Viby, så de aktiviteter, der er her, skal gerne have klare afstikker til de forskellige dele af Viby. Så det hele bliver også tænkt sammen i en samlet helhedsplan. I taler også om vækst. Hvad ligger der i det? Vækst, det handler både i mere, altså i flere indbyggere, sådan så at der er grobund for skoler og børneinstitutioner, men selvfølgelig også vækst i form af butikker, i form af erhvervsliv. Det er kort sagt, hvad vi gerne vil have for Viby. Det er den måde, man skaber liv. Det er den måde, man skaber bæredygtige lokalsamfund. Og det er der masser af i forvejen her i Viby. Men det skal lige have et boost, sådan så at Viby også kommer godt ud af krisen. Jeg kan ikke lade være at spørge. Facaden der, der skulle renoveres. Hvad lå der i det? På det gamle Pharmacosmos? Jamen det er en gammel bygning, som viser jo, hvordan at mejerier typisk lå inde i centrum af provinsbyerne, dengang at det blev etableret. Så det er en vigtig kulturbygning, som en del af Vibys historie. Har I nogen plan, eller har du nogen idé om, hvordan planen vil udvikle sig? Jeg tænker på, hvornår der ligesom kan begynde at være aktiviteter. Jamen der kan være midlertidige aktiviteter inden for det næste års tid. Så, altså mere sådan større eller mindre dele af arealet. Men det permanente, det kommer til at tage et par år, inden vi har fået ryddet op og fået renset forurening op og lavet plangrundlaget. Ja, men det ser Viby hen til med glæde. Det gør vi alle sammen. Tak skal du have. Tina Vest, du er projektleder på disse zebrabyer. Og her i Viby, der startede man i efteråret, og der havde man et møde. Hvordan udviklede det sig? Jamen altså, vi holdt jo det her store zebra-workshop-møde for alle byens borgere. Og der kom borgerne jo og kunne bidrage med, hvad de synes, der kunne gøre Viby til et bedre sted at bo og leve. Og de kom med over 400 idéer. Og alle de her idéer blev delt ud i 5 grupper, hvor der var borgere, der meldte sig på og gerne ville arbejde videre med de idéer i den gruppe. Og det har vi så sammen med kommunen arbejdet hen over vinteren og hen over foråret for at få de her idéer realiseret. Både de kortsigtede idéer, men også dem, der sådan tager lidt længere tid at komme igennem med. Hvordan forløb det arbejde, har du nogen idé om, når disse grupper gik sammen? Hvordan forløb det?
Jeg synes, det har forløbet helt fantastisk. Altså, der har jo været nogen, som har været så engageret og har troppet op og brugt rigtig mange timer af deres private tid til at bidrage til vores allesammens liv her i Viby. Så det synes jeg har været helt fantastisk. Og alle de her idéer, de havde, og løsningsorienterede tiltag, det har været, ja, de er virkelig eksperter i at være herude i Viby-borgerne. Der kom så altså de her 400 forslag, og her i foråret har I så holdt et møde igen. Hvad fremlagde I der så? Ja, vi blev simpelthen enige om, at vi var nødt til at holde et statusmøde, hvor at dem, der havde været med på den første workshop, og alle andre herude, kunne komme og høre, jamen, hvad der egentlig sket med det her milliarder af idéer, og hvor skal Viby hen i fremtiden? Og der brugte vi også mødet til at præsentere det her udviklingsprogram, som vi har lavet sammen med borgerne, altså kommunen og borgerne har lavet i samspil, hvor alle de her idéer, ekspertviden fra borgerne, kan man sige, er koblet med den fagprofessionelle viden, vi har i kommunen. Så de her store strukturelle ting er samlet i det her, som man så kunne komme til at se, altså udviklingsprogram for Viby. Hvad skal der så ske nu, efter det sidste møde der, og disse fem gruppers, kan vi sige, resultater? Ja, men altså, der er allerede sket noget her i foråret, at der er nogle resultater, der er dukket op. Der er blandt andet kommet en fitnessrute her, som man kan løbe sig en tur. Og tre forskellige steder på den tur, der står hvert sted tre forskellige redskaber, hvor man kan træne sin krop. Og det kan man jo bruge i foreningsregi, eller man kan bruge det i private regi. Og så har der været nogle borgere i en af de her grupper, som havde påpeget, at der manglede nogle bænke rundt omkring, så man kunne komme ud og bruge Viby mere og holde nogle pauser og møde nogen. Så der er blevet sat bænke op også. Og sådan er der flere tiltag. Også den anden, jeg gerne lige vil nå at nævne her, det er, at der var rigtig, rigtig mange borgere, der skrev, at de godt kunne tænke sig en Viby hjemmeside. Og der har Viby Cityforeningen simpelthen taget den tæte og har fået nogle studerende til at lave hele grundlaget. Så Viby i dag har en Viby hjemmeside med alt de største nyheder fra Viby, koblet med ejendomsmæglerne boligside, så man på den side kan gå ind og se og få et overblik over, hvad der er til salg i Viby lige præcis nu. Hvordan kommer man ind? Hvad skriver man for at komme ind på hjemmeside, eller på den hjemmeside? Jamen altså, hjemmesiden hedder 4130 Viby. Ja. Ja. Nu er det jo også sådan, at man startede et kulturhus. Hvordan er det gået? Jeg synes, det er gået forrygende. Kulturhuset fik jo deres hus overdraget sidste år, så de har næsten været der et år. Og jeg vil sige, at de har taget fat. Altså mange af de her idéer, som var i en af grupperne, har jo passet fuldstændig på det, man ville i kulturhuset. Så lige pludselig så var det hele, kunne vi sætte tjek ved alle de punkter, som borgerne havde ønsket sig. Og så er det jo op til pressen af Viby, kan man sige, om det bliver en succes, om de vil deltage i de ting, som der er nogen, der har ønsket. Nu alle disse forslag, er der nogen af dem, der er indgået, skal man sige, sådan i byrådets budget, altså med henblik på, at det skal laves nu og her? Altså det, der sker, det er, at vi har lavet det her udviklingsprogram for Viby, og i programmet er der beskrevet sådan de større linjer. Og på baggrund af det, der laver man så et budget, hvor politikerne beslutter, hvad er det så for nogle tiltag, der skal udføres i virkeligheden, og hvornår. Så der hele tiden er styr på budgettet og sat penge af til, at det rent faktisk også kan realiseres på den rigtige måde. Så hvornår det kommer til at ske, det ved vi jo faktisk først ved budgetforhandlingerne i efteråret. Men til at starte med, så skal vi jo have skovsbroarealet herude. Det skal jo byggemodnes, så der skal køre først og fremmest en konkurrence, hvor vi skal finde ud af, hvad skal det egentlig være, hvad er det for en by. Og hele det der grundmateriale, der ligger til grund for den konkurrence, har borgerne jo været med i CIPA-processen til at fortælle, men hvad er det, de synes, der mangler hernede, og hvad er det Viby-borgerne ved, at der har brug for sådan et sted. Hvad er tidsrammen for det der på Skovsbro? Kan du sige noget om det? Tidsrammen er, at nu bliver konkurrencen udbudt, og så omkring januar 2015, der har vi en vinder. Og så går hele det der procesarbejde jo i gang med at få lavet en lokalplan, og det tager desværre et års tid, for det skal jo følge de helt demokratiske veje, der nu er med, det skal i byrådet, det skal i høring og alle de her ting. Så jeg forventer som umiddelbart, at vi kan begynde at sælge byggegrunde på Skovsbo i starten af 2016. Der ligger jo også et projekt på den anden side af byen. Ja. Har I også et projekt for Langdyssegården? Altså, den ligger i planerne, og selvfølgelig skal der ske noget med Langdyssegård, men nu vælger vi at fokusere kræfterne på Skovsbo arealet nede, og få det ligesom sat i gang. Så den kommer i andet hug, om man så kan sige. Men det er jo ikke mig, der bestemmer, det er jo politikerne. Men kort og godt, så er der lagt planer for fremtiden. Ja. Ja. Hvad forventer I af det? Vi forventer jo, at Viby bliver en by i vækst, hvor det bliver dejligt at bo, og det rygtes rundt omkring, så der kommer en masse tilflyttere, så vi kan blive ved med at have alle de her velfærdsting hernede, som gode skoler og børnehaver og andre institutioner.
Så det simpelthen bliver et centrum for menneskers liv. Også idrætsfaciliteterne. Også idrætsfaciliteter, ja. Der er jo lagt ind i udviklingsprogrammet, at de skal vækste i takt med, at befolkningstallet stiger hernede. Ja. Ja, vil du få tak for det. Velbekomme. Poul Linder Nielsen, du har jo tidligere været borgmester her i Roskilde, og nu er du så med her i Viby i dag, hvor man ligesom, skal vi sige, har taget det første spadestik til en ny begyndelse. Hvad mener du om det? Jamen, det er stort. Det er vigtigt stort. Altså, for allerede 3-4 år siden sagde vi, at vi skal udvikle Viby. Vi skal have 5.000 indbyggere mere til. Og en af forudsætningerne for at kunne gøre det, altså også, at vi får et dynamisk bymætte. Og det er det, vi er ved at få nu, ved at vi begynder at rive noget af det gamle ned. Ja. Hvad forventer du dig af området? Jeg forventer, at vi får en levende bydel. Vi har jo set forskellige projekter i sin tid. Og hvad det ender med, det kan jeg kun gætte på. Men vi har jo nogle arbejdsgrupper i gang for at finde ud af, hvad man kan placere af byggeri der. Så i løbet af 5-6 år, tror jeg, området faktisk skal udbygge, at vi får et differentieret form for boliger, at vi også får nogle kulturaktiviteter ned, som vi allerede har ved det kulturhus, vi har, og så får vi noget mere liv igen på vores gamle torv. Det er det, vi har behov for. Når man siger liv og vækst, og man taler om, om boliger, hvad mener du om det? Jamen altså, fundamentale forskel ved vækst er, at der er mennesker, og at de sørger for, at der er aktivitetstilbud. Og det, vi lige haft et seminar nede i Vibyhallen, og det viste sig, at alle sagde, at der skal flere mennesker til området, for at vi kan skabe den vækst. Men vi ved godt, at vi arbejder et sted i dag, vi har nogle fritidsinteresser et andet sted, og vi bor et tredje sted, og vi har noget familie et fjerde sted. Så skal vi have noget vækst i omkring, hvor vi bor, så er det vigtigt, at tilbuddet er der, og de kommer. Får man så nogle boliger, der er til at betale? Det er jo det, vi lige skal være ærlige at sige. Det er jo problemet med alt nyt byggeri, at det er dyrt. Men jeg har hørt ønskerne om, at noget af det kunne være ældreegnet byggeri. Og hvis vi kigger på hele vores parcelhusmasse i den gamle Ramsø Kommune, den sydlige del af Roskilde, jamen så har vi mange 60 plus borgere, der godt kunne flytte ind i noget ældrevenligt byggeri. Dem, der er trætte af med have og huse og vedligeholdelsen af det. Hvad med forretninger? Hvordan får jamen man det i gang igen? Det får du kun ved at skaffe mennesker til. Og der må vi konstatere, at vi har tabt forretninger i Viby. Og du kan kun få dem tilbage ved at skabe omsætning og ved at folk ændrer deres indkøbsmønster. Og det er altså svært, fordi det der med at gå ud og handle i dag, og handle stort, og handle mange forskellige varer, det er jo en kulturoplevelse. Og der er nok været et ben for mange af vores lukkelov, for mange af de specialforretninger, fordi vi køber ind på en anden måde i dag. Og det er noget, vi ser i rigtig mange byer. Et problem med, at der ikke handler nok. Hvornår forventer du, at der, skal vi sige, begynder at blive liv i alt det her nye? Jamen, det er forudsætningen af, at der kommer gang i byggeriet. At nogle tør investere. At kommunen også tør gå ind og stå som fader til nogle almindelige boliger. Skal jeg give et bud? Vi har nogle planer. Det er godt, at det ikke holder. Det er måske også det pessimistiske. Men jeg håber, at man kan se en forskel på Viby om 5-6 år i forhold til i dag. Men at love noget, at det skal gå hurtigere, nej, det vil være narværk. Det tør jeg ikke. Nej. Ja, men vi ser, hvad der sker. Så vi gensætter tak, fordi du er med. Jep, så kan vi tage en snak om 5-6 år igen. Ja, lad os det. Jørgen Skov Nielsen, du har været med fra starten her i Viby, da man lagde op til, at man skulle lave et Zebra-projekt. Ja. Hvorfor valgte du at gå ind i det? Det valgte jeg, fordi jeg igennem mange år har været irriteret over, at bymidten var så grim, som den var. Her var en mulighed for at komme ind og påvirke noget, og den greb jeg. Ja. Hvordan fuldt? Ja, det startede jo i sidste efterår, hvor der blev nedsat nogle grupper, hvor jeg deltog i. Og vi har så brugt tiden hen over vinteren til at komme med nogle anbefalinger, hvad vi hver især synes, der kunne gøres. Og det er så endt ud i, at man nu i facade renoverer mejeribygningen og river laboratoriebygningerne ned her. Med det formål at få det til at se kønnere ud i den periode, det nu varer, indtil man finder ud af, hvad man egentlig vil med det. For det gør man ikke fra den ene dag til den anden. Hvordan synes du, jeres forslag er blevet modtaget af Roskilde Kommune? Jeg synes, det er blevet vældig godt modtaget. Jeg synes, de har været meget positive over for vores synspunkt om, at det ikke var kønt, og at de gerne ville gøre noget, men at der samtidig skulle ske noget nyt. Og det har vi også været enige om, der skulle.
Hvor længe har I arbejdet? Jamen, vi har jo ikke arbejdet så forfærdeligt mange timer. Det vi har mødtes et antal gange hen over vinteren, hvor det er kommunens administration, eller kommunens folk, der har ligesom arrangeret møderne og har skrevet ned, hvad det var, vi blev enige om, vi gerne ville. Og det har så udmøntet sig i det her. Har I ligesom klar over nu, hvor mange af jeres forslag, der kan blive tale om, at der kan blive realiseret? Jamen, virkeligheden er jo den, at det ikke er soleklart, hvad man vil med det. Og det, der sker nu, det er, at man har nogle rammer, som man så kan fylde ud. Og så kan man se, hvad kommer der ud af det. Vi kan jo se kulturhuset, som ligger lige bagved. Det har udviklet sig ganske gevaldigt. Og det var ikke noget, man på forhånd havde besluttet, skulle være sådan og sådan. Men det har faktisk udviklet sig helt enormt. Og man kan håbe på, at noget tilsvarende vil ske her, hvor man, når rammerne er der, udfylder dem på en god måde. Og det kan så være en grundlag for og den endelige beslutning om, hvordan skal det her være på sigt. Er det så sådan, at der fortsat er en hel del frivillige, der gerne vil medvirke i det her? Jeg kender ikke det nærmere program fremover, men jeg er sikker på, at kommunen stadigvæk vil lytte til os. Ja, men det håber vi. Tak skal du have. Ja, velkommen. Caroline Stockholm Klemmensen, du har i Tidernes Morgen fået idé til, at man gerne ville have et kulturhus her i Viby. Hvordan fik du den idé? Jamen, den gav lidt sig selv. Vi flyttede hertil, og jeg er uddannet inden for kulturområdet. Så de tomme bygninger herovre, mejeriet med de store buede vinduer. Det var sådan meget oplagt. Det er meget op i tiden med kulturhuse i de her gamle mejeribygninger blandt andet, men altså gamle bygninger. Så jeg synes, det var meget oplagt, der skulle noget kultur derinde i. Og det skulle jeg jo ikke sige mange gange før, der var andre, der stod til og havde haft samme idé. Ja. Så Så I fik dannet en gruppe? Vi fik ret hurtigt dannet en gruppe. I løbet af et halvt års tid, så var vi en god gruppe, der mødtes jævnligt og arbejdede derude af for at få realiseret vores ønske. Ja. Men det blev så ikke meget rigtigt i første omgang. Nej. Men I fik den villa ved siden af. Ja. Og hvad har det ligesom bevirket? Hvordan fik I det op at stå så? Jamen altså, vi har jo været i dialog med kommunen og med kulturudvalgsformanden Vicky Petersen og borgmester Joy Mogensen. Jeg har haft en rigtig god dialog, egentlig igennem hele processen næsten, vil jeg sige, hvor vi har talt omkring kommunens ønsker for Viby og for Roskilde i det hele taget, og hvordan de idéer, vi havde, kunne gå i tråd med de udviklingsplaner, man havde i Roskilde Kommune. Det er jo ikke noget stort hus, men lidt har jo også ret. Ja. Ja. Hvad var det så for aktiviteter, I startede op til? Jamen altså, inden vi havde et hus, så handlede det jo meget om at gøre os synlige, så alle følte sig inviteret til at kunne være med. Fordi at det har fra dag et været målsætningen at skabe et hus, der er for alle. Fra alle med alle interesser, alle aldersgrupper. Og derfor var det vigtigt for os at prøve nogle forskellige idéer af, for at se, jamen, hvad der er interesse for. Og alle følte, at de kunne være med til at bidrage med deres idéer. Og så er der løbende kommet nye folk til. Og det har vi den samme strategi, at vi går videre med i huset. Det er noget med at prøve nogle forskellige ting af og se, hvad der er interesse for, og byde velkommen til nye hele tiden. Velkommen til nye. Men I har dannet en forening, er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Og hvordan fungerer den forening? Har I økonomisk ansvar, eller hvordan fungerer det så? Jamen det fungerer sådan, at vi har en brugsaftale, hedder det, med Roskilde Kommune, eller en driftsaftale omkring huset derovre, hvor at vi bruger det, og vedligeholder det indvendigt, og får det så stillet til rådighed. Ja. Ja. Så kan I ellers bruge det lige så meget, I vil. Ja, altså det i forbindelse med det formål, vi har i foreningen, det er klart, at det... Hvad er formålet så? Jamen det er at have kulturelle aktiviteter og gå i tråd med Roskilde Kommunes ønske om at være kulturelt og innovativt og musisk. Britt Rasmussen, du er en af de aktive her i Kulturhuset. Kan du ikke lige fortælle mig, hvad er det for nogle tilbud, I har til borgerne? Jamen vi har kørt lektiehjælp for folkeskoleelever og for HF-elever har der også været nogen.
Vi har kørt IT-værksted for alle, men det er ældre, der kommer. Og vi gør det. Vi gør det meget individuelt, fordi dem, der kommer, har meget med, at de kan ingenting. De har ikke åbnet den der computer før. Så det er individuelt, at vi sidder med hver enkelt elev. Det vil sige, at de kan få hjælp til digital post og e-boks og det hele? Fuldstændig. Ja, ja det kan de. Så har I madcafé? Madklubben. Madklubben. En gang om måneden. Ja. Det er, når man er medlem af foreningen, så kan man komme til den madklub. Det er der rigtig mange børnefamilier, der benytter sig af. Og vi har været op til 30, så kan der altså heller ikke være flere børnevoksne. Ja. Så ja. Og så har I noget, I kalder varm mad kl. 12. Det er, vi var to sådan nogle, som mig og Marianne, vi siger, i gamle dage, der fik vi varm mad til middag. Ja. Det kunne vi godt tænke os at gøre, lave som en aktivitet. Så det kører vi også en gang om måneden. Hvor? På skift, vi snakker om, skal vi have grillmad, skal vi have suppe, skal vi have steg eller fisk, eller hvad vi har. Så er der nogen, der melder sig, det vil vi gerne stå for. Og så kommer vi alle sammen og hjælper til. Både med tilberedning og med oprydning. Ja. Kan folk bare komme, fordi de ved, det er Nej, den dag? Nej, man er nødt til at melde sig til, fordi vi skal vide, hvor mange der er. Ja. Ja. Så har I noget med billede, værksted? Billedkosmos. Ja. Det er en gruppe, jeg tror gruppen er på 12-15 personer, som kommer mere eller mindre. Og det er maling, det er tegning. Hen over sommeren udvider vi det til børn med noget støbe, et eller andet. Så vi udvider det noget mere. Ja. Og der bliver også noget med, der kan være udstilling. Der er udstilling. Vi har sådan en lukket udstilling, der udstillingen kun kan se udefra. Her en tom butik i byen, ja. Så der kan man stå og kigge, og det bliver jævnligt skiftet ud. Og lige til sidst, så har I også noget musiklejestue. Vi har musiklejestue en gang om måneden fra 3 til 6 år. Der kommer en Julie Madsen og underholder og fortæller og guider, og vi bruger musikinstrumenter. Og ja. Det er rigtig mange aktiviteter. Ja. Og det er udelukkende frivillige, der står for det. Fuldstændig. Ja. Det er det. Har I stadigvæk brug for frivillige? Ja, masser. Der får I, hvad betyder det for jer selv, at det er blevet så stor en succes? Jamen, det er jo dejligt at have succes. Og det, er jo, det gør kun, at glæden er endnu mere større, når vi går ned og siger, eller skal planlægge. Ikke?